Vi har nu fået stemmerne hjem fra alle de 16 lande, og der er vist ingen tvivl om vinderen. Vinderen af Grand Prix Eurovision 1964 blev Italien med 49 point. Sangen Nonolita af Nicola Salerno og Mario Panseri. Og den blev sunget af Giola Cinquetti. Underholdningschefen for Danmarks Radio, Svend Petersen, vil nu overrække medaljerne. Nyt vil der tapas der ennen Dansk Television ohjelmajohtaja Svend Petersen forjentaa. Det er 9. gang Eurovision Grand Prix medaljen udleverer medaljen for Melodi Grand Prix. En stor, smuk sølvmedalje. Og da jeg ved, at den engelske tekstforfatter Mr. Pantori er i salen, beder jeg ham komme op. Ja, det burde jeg selvfølgelig gøre på italiensk. Kunne du da måske en... Monsieur Pantori er det. Det giver et näkyviin, sikäli kun he ovat paikalla. Talokuvaajia on monta kymmentä lavan alareunassa. Ja nyt näkyy juoksevan ainakin tämän kappaleen säveltäjä. Niin, että meidän on vaikea tehdä, että tämä on